Vi er taget hernede i skoven med Max, og vi har faktisk trænet nogle forskellige ting hernede. Og I kan ikke se ham så meget, fordi han laver faktisk, det han laver nu, det er jo egentlig det, han er allerbedst til. Han kan bare lukke mus dernede og alt muligt. Det, der er med Max, det er, at han skal jo være en jagthund. Og far har kommet til at tage ham på jagt, hvor han ikke synes om det, hans første jagt. Og det glemmer han ikke lige den situation. Det vi har fundet ud af, det er, at han er egentlig ikke bange for selve riflen. Og Henrik, han har gået herned og så bare har riflen med, og han kan gå ind over den og alle mulige ting. Og han ser den ikke så meget. På den måde er det noget, han bliver bange for. Det vi har fundet ud af, det er faktisk situationen. Det er situationen, at skyderi, og nu skal vi på jagt. Og så mindes han det, der skete dengang. Og det vi er ved at gøre nu, der er vi jo faktisk er ved at åbne ham op for at synes, at det er fedt at komme herned i skoven og være. Jeg har lavet nogle indkald med ham med dummies, eller dummier, og så har jeg gjort det, at jeg har fordi der er det med ham, når du kaster en dummy, så kommer han med den, men han afleverer den faktisk nærmest en meter. For ikke det er ligesom om han føler, at han gør noget forkert. Så han smider den lige der, og så forlader han den egentlig igen. Så det vi er ved at træne ind, er hvad han skal, når han skal gå ud og hente den, og så komme helt ind til mig og aflevere den. Så hvis nu vi lige prøver at se, om vi kan få ham herned af. Kom, Max! Det var godt. Så har vi trænet ham i, at han skal komme helt hen til os. Og det er han faktisk begyndt at blive rigtig god til nu. Nu har jeg så prøvet hernede i skoven, fordi han er ikke god til godbidder. Og jeg vil gerne have arbejdet godbidder ind på ham, fordi det får også noget af stressen ud. Så jeg har egentlig trænet lidt med nogle godbidder hernede, hvor jeg har kastet en godbid, og så skal han ud og hente den og komme tilbage til mig. Og så får jeg ham jo også helt ind til mig, og jeg kan røre ham og kæle ham. Og han er glad, og halen er op at køre. Fordi jeg må indrømme, de første gange, vi var nede, der var han meget trykket af situationen. Han troede simpelthen, at han skulle ud på en jagt nu. Og den han simpelthen dårlig. Det var noget dårligt noget i hvert fald. Synes jeg, at det er begyndt at, vi er begyndt at få åbnet ham rigtig meget. Han kan faktisk rigtig mange ting, synes jeg. Og det allervigtigste, det er, at han synes, at det er fedt at komme på jagt og med far og ser det som noget rigtig rart. For ellers så giver det ikke nogen mening at have ham med på jagt, hvis han er bange for jagten. Så det er jo, der ligger et stort arbejde foran os med at få ham løsnet op og få ham til at synes, at det er fedt nok at være her. Nu får han lov til bare at være. Vi har trænet ham. Så det her er ligesom også belønningen. Max? Ja. Så nu kan I se, nu er han blevet rigtig, rigtig glad og rigtig modig. Så nu er det, at vi kan begynde at putte rigtig mange ting ind i ham. Så jeg er rigtig, rigtig glad i dag, fordi i dag har jeg set noget af det, jeg rigtig, rigtig gerne vil se. Så han har jo med at løbe ind i krat, fordi det er jo det, han kan. Og det andet, der er brumbær, så det er rigtig dårligt. Så vi skal lige have ham ud. Sådan. Nå. Men det var lige lidt her om Max. Så vi træner videre. Så kan I have det godt derude.